Blup, bop, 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 ja, det er virkelig Ja. Så der er ret meget nødderi at Klart. hente. Ja. ja, altså effektiviserende det arbejdsflow. Ja. Yes. Jamen, altså for mig var det jo... Øh... Jeg tror, jeg starter med at sige uh, Bo og Katrine. Velkommen til. Tak. Tak skal du have. Nu er vi sgu i gang. Nu, <laughs> ja. nu er vi i gang. Nu er vi rigtig meget i gang. I kommer for... Øh... Kan I lige fortælle mig mere? Lad os... Jamen, det kan vi godt. Mm. Altså vi... Øh... Altså jeg hedder jo Bo. Og ja, vi kommer ved min side, Katrine. Og øh, vi kommer fra Institut for 4. Arbejdsju, eller vi kunne også bare kalde det 4. Ja. Fordi så ved folk i hvert fald, hvor de skulle gå hen, hvis de skulle få lyst til at snuse lidt mere til, hvad det er, vi laver. Ja. Øh, det er ret interessant for mig at tale med jer, fordi jeg har jo haft stress og, vil jeg selv sige, sådan selvskab dårlige arbejdsvaner, dårlige arbejdsmiljø inde på livet. Og jeg har jo selv oplevet, hvad det har betydning for mig som menneske, men også specielt mig som far, når jeg kom hjem og var super i et år, og var en lortefar. Så det er spændende at tale med. Og derfor er det også spændende at tale med dig. Ja? Mm -hmm. da, øh, hvorfor er det, at øh, man har brug for en fire-dages arbejdsuge? Uh. Det har man af rigtig mange årsager, og det er ikke kun, hvad kan man sige, men øh, måske som samfund, og det er det, vi gerne vil undersøge også. Mm. Har, vi, har vi brug for en 4-dags Men når vi siger 4 dages så tror jeg også, det er lidt vigtigt for os lige at starte med at fortælle, at, at det er også et begreb, som rummer rigtig meget mere end en ekstra fridag om ugen. Øhm, og på den måde... Er, altså, det er det, de fleste vil tænke, ikke? Jo, det er det. <laughs> øh, og på den måde er jeg, også, jeg er både glad for det, og så er jeg også lidt træt af det begreb. Fordi det er blevet sådan fast. Det er sådan en label. Det er nærmest et brand, ikke? Mm. Øh, Men, men 4-dags arbejdsuge er lidt ligesom et isbjerg. Altså, du kan kun lige se toppen af den, hvis du tror, at det er fridagen. Øh, fordi at det kommer med en hel masse andre radikale forandringer i det tankesæt, øh, der ligesom beskriver, hvordan vi arbejder. Mm. Hvad gør den moderne arbejdsuge ved, ved, ved folk i dag? Hvad, hvad ser I, at, hvordan ser I, at den påvirker mennesker? Mm, jeg tror, at det, det, som arbejdsuge jo også kan, det er, at det er en aktiv stillingstagen til, hvad vil det sige at gå på arbejde som et helt menneske? Så det ikke bare er, at vi gør, som vi altid har gjort, Mm. som taber lidt ind i, jamen så, vi går på arbejde fra 8 til 16, men lidt overarbejde og ja, gør tingene, som de altid har gjort, men vi rent faktisk lige stopper op og finder ud af, jamen med den nye teknologi, der er, og alle de problemer, vi ser i samfundet, kunne vi gøre ting på en anden måde. Mm. Fordi det kan vi godt. Ja, ja for, fordi det, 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 vi kan se, det gør, altså den måde, den model, vi ligesom går på arbejde på i dag, den, den har jo rødder, der går mere end 100 år tilbage i tiden. Og nogle af de tegn, vi ser på, at der er et paradigmeskifte på vej, det er sådan nogle bevægelser som Great Resignation for eksempel, som kommer sådan i, i røven af corona, hvor vi ser rigtig, rigtig mange mennesker sige deres job op, uden egentlig at have et andet job, mm. øh, men fordi de finder ud af, okay, det her, det er ikke et sted, jeg trives. Jeg er egentlig ikke lykkelig det her. Nu har jeg lige snust til noget andet under lockdown for eksempel. Og øh, at ud af, det betyder, at jeg kan ikke vende tilbage til det arbejdsliv, jeg havde. Nu har jeg taget stilling til det, nu skal jeg ikke tilbage til det arbejdsliv. Mm. Øh, quiet quitting, det her med, hvor man siger, at man kan godt være, jeg beholder mit job, men jeg sætter mig mere eller mindre på hænderne, og jeg gør kun lige minimum af, hvad der forventes af mig. Jeg er ikke engageret i mit arbejde. Øh, og, og hvis vi bare kigger på sådan noget som her hjemme, altså sådan, var det ikke de store globale trends, men så kan vi sige, at øh, de sidste 12 måneder opgjort her i januar sidste måned, var der. En million danskere der skiftede job. Det er en ud af tre arbejdstager. Og, øh, og det siger jo også noget om, at der er der er muren i krogene. Altså der er ligesom noget på vej. Vi trives ikke øh, i det arbejdsliv som øh, som vi har i dag. Det passer ikke længere til den verden og den tid vi lever i med den teknologi vi omgiver os med på godt og ondt. Øh, og Måske kan man gå så langsomt at sige, at, det, det, er, det, er ved at det, det viser nogle tegn på, at det er dysfunktionelt. Øh. Var det corona, der startede alt det her? Altså hele den her bølge, man ser nu? Det... Altså bølgen med fire-dages arbejdshus startede før, og der er øh, faktisk en masse... Og der tænker har... med den her, mist, ja. altså, her mistrivselskrisen. Altså, ja. Ja. Øh, den går længere tid tilbage, men den bliver accelereret af corona. Og det handler blandt andet om, at vi, vi får også set, at der er andre måder at gøre det på. Så det er ligesom, at, man, at vores bevidsthed omkring, at vi ikke bare indgår i et system, fordi det har vi altid gjort, øh, den gør, at vi begynder at stille spørgsmålstegn ved måden, vi arbejder på. Mm. Øh, altså det, det er jo også sådan nogle helt enkle ting, som i, man behøver måske ikke nødvendigvis at arbejde fra kontor hver dag, øh, men at man også kan have nogle fordele ved at blive hjemme. Øh, det er også til sådan noget med, hvornår på dagen øh, arbejder jeg egentlig bedst? Øh, og... Hvad passer egentlig bedst til den arbejdsopgave, som mig og mine kollegaer og min organisation har det høje formål at løse? Øh, er det synkront arbejde, eller er synkront arbejde? Ja. Alt det der med at tage stilling til det, så man ikke bare reproducerer et mønster, øh, som jo ja, går mange, mange år tilbage, og som øh, altså, vi taler meget om. Det er sådan lidt et paradigme, der stammer fra, fra industrialiseringens tidlige tid øh, med det her scientific management som også går, som man kender det her hjemme med sådan new public management, som den offentlige sektor har brugt rigtig meget af, hvor man ligesom trækker på øh, sådan, øh, naturvidenskaben, og at alting skal være sådan meget rationelt. Ja. Så øh, øh, en, en, organisation, en virksomhed er en maskine. Ligesom vi så dampmaskinen, så, kan den, så skal den sådan bare... Øh, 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 justeres øh, for at yde sit bedste. så, der er ikke så, mange, af man en menneske, tænker jeg. Nej, men man, det er jo så det, der er. Fordi at i starten, jamen, der gav det muligvis meget god mening, at vi begyndte at anskue ting, at vi satte ting mere i systemet, end de var. Og man kunne også godt se, at altså der, der, industrialiseringen fik rigtig fat der i midten af sidste århundrede, at høj, høj vækst og masser af produktivitet, det var også nogle andre arbejdsopgaver. Meget, det var meget mere manuelt. Altså, du stod ved et samlebånd og skulle udfylde en rolle. Ligeså trist som det lyder, så kan jeg godt sætte mig ind i, at jamen der skal vi have et system. Vi skal ligesom stå sammen om det her samlebånd mm -hmm. på det samme tidspunkt. Jeg kan jo ikke stå ved samlebåndet derhjemme. Og der var heller ikke så meget, der gjorde, at min hjerne blev træt af at stå ved det her samlebånd. Det var nok mere min krop. Hvor i dag, der laver vi nogle andre ting. Nogle helt andre ting. Mm. Så når vi egentlig går på arbejde, som da vi stod ved et samlebånd, så, så nytter det, eller det, det gør sig ikke glade. Det er jo ikke den, den, den høje høj mening med, at, gå, med at, ligesom at bidrage til det, man ja. står for om morgenen. Altså, det lyder som om, at I er på... Øhm, altså, man, lige nu har hørt, jeg meget, at man, man taler sådan medarbejderens fordel. Hvad så med chefen, der måske sidder og hører det her og tænker, hvorfor fanden skal jeg give en øh, arbejdsdag væk gratis til samme løn, vil jeg mærke? Altså, hvad, hvad, hvad får jeg ud af det? Jeg tror, det er vigtigt at huske, at det ikke er, at man giver en arbejdsdag væk. Fordi det er jo ikke bare at skære en arbejdsdag ud og så holde fri. Nej. Det er jo netop, at vi arbejder anderledes. Og vi ved, at menneske kan ikke koncentrere sig otte timer om dagen. Altså vi bliver nødt til at arbejde ud fra, at det er mennesker, der udfører arbejdet. Øhm, så i og med, at vi laver om på den måde, vi arbejder på, får vi også mere ud af de timer, vi arbejder. Så kan det godt være, at vi arbejder færre timer, men hvis vi får mere ud af de timer, hvor vi så er der så er det også i arbejdsgivernes interesse. Men hvad for net... Okay, så lad os sige fire dages arbejdsuge. Men i de fire dage for at, ligesom at hente den sidste dag, så skal der vel ske et eller andet? Altså, eller skal man bare sige til cheferne, så må I bare acceptere at gå ned i produktivitet? Eller hvordan bibeholder man produktiviteten, hvis man fjerner 20%? Jeg tror, afsmål. det er, fordi man antager, at lige nu, eller i en traditionel arbejdsuge på 37 timer, at der er man produktiv i 37 timer. Mm. Men sådan er virkeligheden jo ikke. Altså, man er ikke... Altså, det er langt de færreste, tror jeg, hvis man kommer ud i traditionelle arbejds... på traditionelle arbejdspladser, som er, sidder og er super, produce, super effektive hele dagen. Men i... Når vi snakker fire-dages arbejdshus, så går vi i hvert fald ind og kigger på, jamen, hvordan kan vi lave blokke af arbejde, hvor vi i hvert fald sikrer, at her kan vi bruge vores kognitive kapacitet bedst muligt. Og vi, vi tager nogle aktive greb for at producere bedst muligt. Hvordan, hvordan kunne sådan en blokke af arbejde så se ud? Altså sådan, hvis man skulle sådan skære det ud i pap? Hvordan? Jamen for eksempel er der rigtig mange, der gør det, at at de bruger morgenerne til at, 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 at lave kerneopgaven. Altså ligger nogle... nogle arbejdsblokke, fokustid eller tid, hvor man er fokuseret om morgenen. Æ, fordi det er her, de fleste af os er mest klar i hovederne. Æ, og så er det eftermiddagene, man bruger til at holde møder, for eksempel. Hvor, mm. vi, æ, hvor vi får noget energi fra hinanden, og derfor ikke behøver på samme måde at kunne holde fokus så, så intenst. Sammen. Så sådan noget med, at din kognitive din spand er sådan mest fyldt om morgenen, så der giver det bedst muligt at ja. ja. De tunge liste, ja, ja, ja det tunge læst der, eller hvad? Ja, jeg er mest man, fyldt, hvis man ser det som kognitiv energi, så har du oftest mest af den, når du lige har sovet, og ikke har, er blevet bombarderet med input, som, som vi jo gør i den verden, vi lever i. Altså, mm. der er jo hele tiden noget, du skal tage stilling til, og der er hele tiden ja, input. Jeg følger en YouTuber, der hedder Ryan Doris, tror jeg, han hedder. Han er sådan en øh, i nichen, der hedder Flow. Og han snakker blandt andet om det her med, at sådan, han men nu har, han, altså, du, han har, jeg har to børn, så den er lidt svært for mig at replikere, men han siger, at han vælter nærmest ud af sengen og sætter sig direkte over i sin stol og laver det tunge arbejde. Så sætter han sådan noget to timer, deep work, mm -hmm. derfra, så gør han alle de ting, han ikke rigtig gider. Efterfølgende. Men så det, det er det, jo lidt svært for... Øh, hvis man har børn, og man skal aflevere dem, og man skal smøre madpakker og tøj på og alt det her, men stadig få Forlader det tunge arbejde som noget af det første, eller mm. hvad? Men der, jamen, der, er mange, altså der, der er jo ting, som kan være svære for individet, og så er der også noget, som kan være svært for fællesskabet. Mm. Øh, noget af det, vi, vi arbejder meget med, det er også at finde ud af at skabe bare de bedst mulige betingelser for det her, med den viden, vi nu har, som Katrine er inde på der. Øh, hvis vi nu siger, at vi har de her -typer, ikke? altså der er nogen, der er A-mennesker, der er nogen, der er B-mennesker, men sådan lidt uagtet af det her, men så vil det altid være først på dagen, at man er bedst. Øh, Selvom du muligvis ikke har øh, mulighed for ligesom at vælge ud af sengen og begynde på dine sværeste opgaver, men så vil det i hvert fald gøre det bedre, mm. hvis vi sørger for, at vi laver en kollektiv aftale med hinanden på job, og havde den bevidsthed omkring, at jeg skal sørge for, at jeg ikke holder nogen møder, som det første, mm. jeg gør på, i arbejdsdagen. Ja. Øh, fordi så udnytter jeg, at, øh, at øh, altså, min kognitive kapacitet er at bedst. Mm. Øh, og det der med at arbejde tidligt, det handler også om det der med... Altså, læst for nylig nogle, nogle spændende ting om det her med, sådan, det er dig, Katrine, der ved mere end, hjernen, end jeg, gør, men altså det her med sådan, vores præfrontale cortex, den er ikke så meget på arbejde der om morgenen, så den dæmper vores selvkritik, og det er derfra, der springer så en øget kreativitet. Vi dømmer ikke vores arbejde så hårdt, og det er på den måde, som hvis man så det, så kunne man sige, okay, det giver en god forklaringsmodel for, hvorfor jeg tit oplever det her med, at jeg lige er sindssygt god, sindssygt produktiv, sindssygt Skarp om morgenen, hvor at senere på dagen, så begynder man måske at være træt, men så er det også der, hvor den der selvkritik, den kommer ind og siger, ah, det er ikke rigtig godt nok det her, ja. man kan sidde med den sammensætning ja. i 100 Det er mig, år, det der. Ja. Du beskriver mig, det men, men når vi nu ved de der ting, fordi det er jo også, vi ved jo meget mere, også end da vi ligesom introducerede scientific management for 100 år siden, vi ved jo meget mere om os som mennesker, vi har også ændret vores syn, på, øh, på vores rolle i organisationerne. Mm. Øh, hvorfor er det så, at vi ikke prøver ganske enkelt at operationalisere nogle af de ting her ved at lave nogle kollektive aftaler, der for eksempel kunne være, hey, vi holder ikke møder om morgenen. Det ødelægger vores flow. Det stikker en hjulet på vores kognitive kapacitet. Mm. Øh, det er blandt andet sådan noget, vi arbejder med. Men det er jo klart, at der er ikke nogen, en, en løsning, øh, der er ikke sådan en one-size-fits-all-løsning i det. Og det er også der, der ligger så meget mere i arbejdsuge, end som så. Ja. Øh, øh, men, men man går ind og siger, hvad er det egentlig for en arbejdsopgave, du har? Hvad er det for en arbejdsopgave, din organisation har sat sig for at løse? Og hvordan skaber vi sådan nogle gode betingelser for det? Hvis det er vidensmedarbejde, og dem har vi altså rigtig mange af, for det er også tit dem, der ligesom kommer til os og siger, at det fungerer bare ikke for os. Det er, det er sådan nogen, ja, som Katrine og jeg, vi selv er. Øh, ja. øh, folk, der sidder i et og, og skal forsøge at koncentrere sig om noget komplekst, arbejde, som typisk ligesom går ud igennem, altså ind igennem vores hoveder, og ud igennem vores fingre ned på et tastatur ind på en skærm. Øh, men der er der nogle enkelte greb, det er jo for eksempel det her at sige, jamen, vi skubber vores møder til efterfrokost. Ja. Altså, jeg kunne også forestille mig, at det her med, at man, man, man fjerner 20 af en normal arbejdsuge, gør jo også, at man er nødt til at sætte sig ned og sige, okay, men jeg har jo nogle ting, jeg skal have gjort færdigt. Så nu er der en udfordring foran mig, hvordan får jeg gjort det mest effektivt? Og så er det måske også det her med at vide, at okay, den her lange tekst, jeg skal have skrevet, som er super kognitivt udfordrende, og det er ret vigtigt, at jeg næler den, fordi den ligger tæt på en kernefortælling af min virksomhed, som jeg arbejder i, eller et eller andet, jeg skal prøve at genopfinde et eller andet nyt, den er jeg nok nødt til at ligge der, hvor jeg er friskest i hovedet. Altså sådan, så man... Jeg leger lidt selv med det her med, og øhm, altså, jeg er social media afhængig, ligesom de fleste andre mennesker er ja. og, og, og jeg kan jo måske være det også lidt i en ekstrem grad, men jeg har lagt mærke til at når jeg giver mig selv sådan nogle, øh, hvis jeg låser min telefon og siger i dag må du maks bruge 5 minutter samlet på på hver app eller på samlet eller sådan noget, så står man jo også over for det dilemma at man siger okay, hvis jeg kun har 5 minutter på Instagram, så skal jeg bruge dem smart, fordi jeg skal stadig ligge video op for podcasten. Jeg skal stadig nå at svare folk og sådan noget. Jeg har kun 5 minutter. Hvad vil jeg bruge de 5 minutter til? Ikke? Mm. Så det er også en god udfordring, ja. at kunne, jeg, kunne jeg forestille mig. Og det taber også sådan lidt ind i, og det, det kan vi også godt nogle gange, nogle gange referere til Parkinsons lov. Altså, tænk tager den tid, du har til det. Så hvis du har 37 timer om ugen til at lave dit arbejde, så tager det nok 37 timer. Hvis du har 30 timer, så kan du nok også godt nå det, hvis du. Vi ja. tager nogle aktive valg om, hvordan du så vender ja, Der er jo sådan en nedergrænse, ikke? Altså, ja, ja. Sådan, øh, ja, ja, selvfølgelig. Men, <laughs> selvfølgelig. Men, men, ja, men det er sådan lidt fluffy mm. deroppe omkring. Ikke? Mm. Ja. Men som du selv er inde på, det handler jo om at blive skarp på sine prioriteter. Mm. Altså så ud over det der, at man bliver skarpere på sig selv, og hvornår man performer, men så skal man også blive skarp på sine prioriteter. Det skal man jo, både som individ, men også som organisation. Og det vil også være sådan noget. Det er der, i man henter. Jamen, vi ved jo, at der er masservis af mennesker, der sidder og producerer den ene rapport efter den anden, som aldrig bliver læst, og som aldrig får... Øh, skaber noget impact. Men det er blandt andet at gå ind og luge i sådan nogle ting. Altså, søvnuarbejde og mm. øh, ting, som ikke skaber mening. Hvad er søvnuarbejde? det vil man typisk kalde sådan en eller anden rapport, som nogen har bestilt en gang, øh, taget initiativ til at bestille, for vi skal have en rapport over de her data. Men der er ikke nogen, der egentlig ikke har forhold til, hvad skal vi bruge de her data til? Mm. Og ja, i værste fald er der slet ikke nogen, der læser den rapport, men der er stadigvæk en medarbejder, der har som opgave at lave den rapport. Og det er du arbejde. Ja. Det er arbejde, som ligner arbejde. Det er jo også arbejde, men det bliver det skaber ikke nogen værdi. Er der meget af det i de danske virksomhed? Er der rigtig meget af. <laughs> just, og ja, der er sådan en der er nærmest en sammenhæng mellem jo større organisation du er, jo mere er der. Ja. Ja. Og det er ikke bare, at det spiller tid. Og det er der, der ligger en stor gevinst i forhold til effektivitet og produktivitet. Men det er også der, at vi taber ind i, at det ikke længere er, det er ikke nødvendigvis længere meningsfuldt for os at gå på arbejde. Fordi når vi sidder og laver det der, når vi godt ved, at jeg sidder og bruger en masse tid på at lave en rapport, men der er ikke nogen, der læser den, og den får ikke noget blivende aftryk nogen steder, mm. så går jeg trist hjem fra arbejde. Slukket, demotiveret, ja. uengageret. Hvis der nu sidder en, en, en leder eller en chef derude med et mere eller mindre lukket mindset omkring det her. Øh, hvordan får man overtalt sådan type til at implementere en fire-dages arbejdsuge? Også en stor del af det, som, øh, vi, som er vores arbejde. Men mm. der er forskellige indgange til det. Altså, for det første, så kan man jo prøve at kigge ned i nogle af de studier. Altså, nu er vi jo, altså igen, altså mennesker er jo ikke nødvendigvis rationelt, så vi kan godt få forelagt nogle tal og nogle statistikker mm. og nogle hårde fakta, og det betyder hverken, at vi ændrer adfærd eller holdning. Øh, men øh, men der findes efterhånden en del store studier. Øh, vi har for eksempel et studie fra UK, øh, hvor at næsten 3.000 mennesker var involveret i en afprøvning af fire dages arbejdsuge hen over en periode på 6 måneder. Og 61 virksomheder indgik, øh, som spændte altså fra forskellige industrier og, og brancher. Øh, og der er nogle, nogle virkelig interessante indsigter der. Øh, overvejende gode, positive Mm. Øh, også hvis man sidder på toppen af en virksomhed og skal sige, kunne jeg godt tænke mig mere omsætning? Ja tak. Det øh, demonstrerer de blandt andet, altså jeg mener, det er 35 procent, øh, altså deres omsætning stiger i den givende periode. Hold da. Øh, vil man gerne have medarbejdere, der er mere engagerede? Ja tak. Medarbejderengagement stadig. Vil man gerne have medarbejdere, der sover bedre, sover mere? Ja det vil man gerne. Så performer de bedre, når de møder på arbejde. Mm. De sover mere, de sover bedre, øh, medarbejderne re rapporterede færre negative tanker, øh, ja, øget trivsel generelt. Der var en, der er en masse gode metrikker der. Der kunne man jo starte med at kigge ned i, og så sige, men altså kunne du godt tænke dig det her, chef? Ja, ja det kunne jeg nok godt. Okay, her er der måske en model, som hedder 4. samarbejdsuge, som kan være med til at bringe det her til os. Hvad ja, med fastholdelse af medarbejdere? Altså, øger det os det, eller hvordan? Ja, altså, og der er det jo lidt sværere at kigge på de små isolerede studier, for en periode på seks måneder, den siger jeg ikke så meget om det. Fordi jeg, ja, ja, så før jeg startede min egen virksomhed, jeg nåede kun at have en to-tre ansat. Så det var ikke, fordi det var kæmpe stort, men der læser man jo om det her med, uh, det er vigtigt, at en medarbejder selvfølgelig bliver i virksomheden. Og det gik jo først op for mig efter, at hvor vigtigt det rent faktisk var, efter at de begyndte at have været der i et år og halvandet. Fordi at den indsats, man ligger i at træne dem op og blive gode til deres arbejde, den forsvinder jo, når de, når de siger op, jo. Så det er man ja. jo interesseret i, og fordi man gider sgu da ikke starte forfra igen. Mm -hmm. Nej, altså rekruttering og, og, fastholdelse er jo... Det, er, jeg plejer faktisk lidt at sige, det svære øh, to af de årsager, vi ser, til, altså direkte årsager til, at flere, især her hjemme i Danmark, vælger at gå ind i fjerdags det er kun fordi, jeg synes, det er sådan... Desværre fordi, at, at, det er, sådan, det er, en, det er en, en det trækker fokus væk fra alle de andre positive ting, der er ved at, at, at prøve at tænke ind i den her nye model. Mm. Men når det så er sagt, men så er det jo øh, nogle gevinster, som vi ikke kan overse, og nogle rigtig gode argumenter for at gå ind i det. Især hvis man forestiller sig, at man driver virksomhed i udkants Danmark, øh, og har brug for at tiltrække til nogle talenter, og måske også har brug for at sige, okay, øh, vi, vi, vi bliver nødt til at give noget andet, end vores konkurrenter gør. Øh, og der, der bliver det også igen meget håndgribeligt ting. Men altså fastholdelse de virksomheder, som vi følger med i direkte, der kan man sige, på tværs af alt det, så er fastholdelsesgraden øget. Men igen, 4D's arbejdsudvalg er så meget mere end det. Og derfor er, er lykken jo heller ikke gjort bare ved at få en ekstra fridag. Det, det, vi bliver ikke ved med at gå på arbejde på en arbejdsplads, selvom vi får den samme løn og kun skal arbejde 80% af tiden, hvis for eksempel vores nærmeste leder ikke er, ikke er dygtige eller vi ikke har god kemi med vores kollegaer. Mm. Så der er så mange flere ting i det der, der spiller ind. Øh, men det er effektivt i forhold til rekruttering. Øh, og det er det, fordi, og der kan man også sige, hvorfor er 4 arbejds opstået? Altså på baggrund, når vi snakker om great resignation, quiet quitting, når vi kigger ned på nogle af de arbejdsmarkedsundersøgelser, der er blevet lavet blandt andet sidste år, så kan vi se, at, øh, at de virkelig er kommet ind på lystavlen. Altså det efterspår direkte. Døv lavede en undersøgelse blandt deres egne medlemmer, som sagde, at... Øh, tre ud af fire akademikere ønsker fire dages arbejdsuge. Mm. Øh, CV har lavet en stor repræsentativ undersøgelse øh, sidste år også, øhm, som sagde, at lige omkring halvdelen af alle danske arbejdstager ønsker at reducere deres arbejdstid inden for de kommende fem år. Så det er ikke sådan noget, jeg drømmer om. Altså, det, er, det gør jeg. Mm. Altså, jeg planlægger at gøre det. Jeg ønsker Men... at reducere min arbejdstid skal jeg jo stille nogle dumme spørgsmål her, ikke? Mm -hmm. Er det ikke bare, fordi folk er dogne? Er det godt, for arbejde mindre? Nej, det er det ikke. Og det taber meget mere ind i det der med... Altså, i virkeligheden, så handler det rigtig meget om arbejdsglæde. Det handler om at have de bedst mulige betingelser for at kunne skabe et rigtig godt produkt. Og ja. jeg tror jo også, det der med, at folk er dogne, det taler lidt ind i et industrialistisk menneskesyn også. Ja. At mennesker bare er maskiner, og de er egentlig ikke... Altså, vi skal virkelig holde dem i gang, for ja. at de gider at lave noget. Sko så jeg tjekke op på dem og micromanage dem. Ja, lige præcis, og, ja. lige præcis. Jeg tror, hvis man hvis man synes, at fire dages arbejdsur er spændende, så har man måske også, altså man kan selvfølgelig også have andre øh, andre øh, bevæggrunde end sit menneskesyn, der måske er lidt mere hen imod, at man tror på, at mennesker basically gerne vil gøre det godt og gå op i deres arbejde og finde mening. Og det er også det, altså hvis jeg bare øh, står på mit arbejde dag ud og dag, ud, dag, ud og dag ind og laver pseudo som Bo sagde tidligere, det skulle sgu ikke særlig meningsfyldt. Men hvis man tror på, at mennesker grundlæggende søger mening, ja. så vil man heller ikke tænke, at mennesker bare er og det er derfor. Mennesker har brug for at føle, at det arbejde, de laver, har en betydning. Ja. ja. Kunne jeg forestille mig. Ja. Mm. Og der, der er jo altså også en stor forskel. Altså det, det er da formentlig rigtigt nok, at dengang at vi stod ved det her samlebånd, og der var rigtig mange af os, der gjorde det, fordi det, vi var vi arbejdede ind i, i, i industrialiseringens tidlige tid der, jamen Øh, der kunne det da godt være, at vi havde brug for en lille smule pisk for at blive ved med at stå foran det der samlebånd der, fordi det er jo det er faktisk jeg heller ikke giver ret meget mening, vel? Altså okay, jeg indgår i produktionsapparat, men de behandler mig som en maskine, og jeg er egentlig bare en maskine. Altså vi skal, skal prøve at møde min chef, han er et fucking røvhul. Ja, er det det selv? Ja. Øh, men i dag, der har vi jo også brug for noget andet. Altså ja. vi har jo brug for vores kreativitet til at kunne løse nogle meget, meget komplekse opgaver. Altså det er jo også det, der er med den tid, vi lever i. Alle de lette opgaver, de er jo automatiseret. Det talte vi om AI lige før, ikke? Altså, ja. Så det, der er tilbage, det, der kræver også mennesker, det er, det, er, det er komplekse sager. Vi skal virkelig tænke nyt, ikke? Mm. Det er jo også der har lavet AI, ikke? Altså, Og det gør vi altså ikke ved at, at, at indtræde i nogle systemer, som i princippet er designet til, til mennesker, eller til maskiner, ikke? Altså, ja. At alting er systematiseret. Mm. Hvordan øger man effektiviteten ved at implementere en fire-dages er det muligt? <laughs> ja. Det handler jo om, altså, og det taber lidt ind i det, Bo lige sagde, at for at vi kan løse de opgaver, som er så komplekse, der kræver det også, at vi kan bruge vores hjerner. Og for at vi kan bruge vores hjerner bedst muligt, så kræver det, at vi trives. Altså det er en af de uh, grundlæggende uh, vilkår for trivsel, eller for præstation, det er trivsel. Mm. Uh, så bare det, at at vi aktivt laver uh, uh, Arbejdsbetingelser, der, der sikrer, at vi trives, gør også, at vi præsterer bedre på arbejdet. Mm. Og at vi får bygget noget restitution ind i vores arbejdsdag. Ja. Og, og hvordan gør man så det? Det kan man gøre på mange måder. En af de metoder, som vi tit ser anvendt i 4. arbejdsgruppe, som er også en af de metoder, som vi selv kommer og serverer som et værktøj, det er noget, der hedder Pomodoro-metoden og øh, Den, den går i... har jeg hørt om før. Ja, det er der sikkert flere af lytterne, der også har. Kunne ja. jeg forestille mig, at man lytter til den her podcast, så er man også interesseret i den slags ting. Ja. Men altså Pomodoro-metoden, for dem, der så ikke lige kender det, er, går jo al sin enkelhed ud på, at man, for det første skal man lige vide, hvad man skal lave. Altså, så du skal have en to-do-liste, og den skal være prioriteret. Den skal også være realistisk, sådan, så du rent faktisk har en mulighed for at gennemføre den i løbet af en dag. Ja. Det er også en vigtig ting. Det er nemlig at opbygge noget momentum. Øh, når du så ved, hvad du skal lave, Øhm, så arbejder du nogle korte intervaller, korte, fokuserede intervaller. Øhm, pomodoro metoden siger, ligesom den originale pomodoro metode siger, 25 minutters fokus på din arbejdsopgave, ja. afbrudt af 5 minutters pause. Og det gør du fire gange, så holder du en lidt længere pause. Jeg har lige købt sådan et, uh, sådan et ur, som man mm. kan dreje på. Ja, fedt. dem? Mm. De over det hele på Temu og sådan noget. Ja, ja. Det er de. Og det er jo derfra, det kommer. Altså, pomodoro betyder tomat på italiensk. Det var italiener, der fandt på det, da han havde brug for en eller anden form for struktur til at sørge ligesom for, at han fik læst op til eksamen. Så han tog sit... Og i Italien, der bruger man ikke æggeure, der bruger man åbenbart tomature. Okay. Øh, han tog sit tomature der, og så drejede han 25 minutter og fandt ud af, at det virker og så har han så videreudviklet på den. Øh, og det giver, det giver rigtig god mening. Altså, det er det der med, at man hele tiden sådan træder ind i det. Altså, for det første, så skaber det noget disciplin omkring din Øh, dit fokus. At du ligesom. du får et lille skelet, som kan. som du kan hægte noget af den der. Øh, øh, altså. Det handler om, at. nu bliver jeg lige ved. Nu koncentrerer jeg mig lige om det her. Ja. Øh, skaber et fokusrum. Det har faktisk et fint ord, men jeg har bare glemt det lige nu. Kan du huske det? Det, der, det der, den der. Den der disciplin til at holde fast. Altså. Øh, intellektuelle. disciplin. nej, Det er også lige meget. Ja. <laughs> øh, men skal det være kort stræk? Altså, ja. altså korte pauser, eller hvad? Eller? Altså, man kan jo eksperimentere lidt. Igen, der er jo ikke to mennesker, der er ens. Men altså, det med at lave nogle kortere stræk, end bare at sætte sig ned, og så bare pløje igennem. Altså, øh, tre timer i stræk. Øh, og bare holde fast i, at jeg skal bare have skrevet den her artikel, eller hvad det nu er, man skal gøre, ikke? Ja, fordi man kommer jo lidt fra sådan en arbejdskultur, og der er jo også noget hustle culture fra USA, og sådan noget, som jeg ved, mange af mine lytter, de sådan... Så har man set en eller anden Gary Vaynerchuk-type, der bare siger, at man du skal bare sove under bordet, mm. og hvis du er en rigtig iværksætter, så... Du ved, altså alt sådan noget der, ja, ikke? Ja. Altså, konceptet med fire dages er præcis det modsatte. Ja. Altså, det er jo totalt en kliché, men det er work smart, not hard. Altså, det er jo filosofien bag det hele. Mm. Og med den viden, vi har om vores menneskers øh, biologi, og det, vi ved om vores hjerner i dag, der er the hard way, og altså absolut ikke the smart way, så hvis du gerne vil lave øh, arbejde, hvor du løser problemer på et højt niveau, øh, som, hvor du gerne vil være yderst kreativ, så gør du det ikke ved at sove under skrivebordet og presse dig selv. Nej. Det gør du ved at og, ja, ikke arbejde for meget gang, øh, sådan, så du netop kan holde dit fokus, altså, fordi vores fokus, det, vi kan ikke koncentrere os om så meget i, i så lang tid ad gangen. Øh, og så afbrudt af den her restitution, hvor Pomodoro så giver dig de der fem minutters pause. Hele Men er, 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 det til, altså, er det til iværksætteren, eller er det til den ansatte? Det er til alle. Ja. Jeg tror også, altså man, jeg, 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 tænker, at man lynhurtigt kan tænke, at det bare er for at have det godt. Men det er jo netop med det her med formål at præstere. Og ja. jeg tror, at altså, nu kommer jeg fra sportens verden. Og der har der også tidligere været sådan en... Øh, en, øh, en tilgang, at vi skal bare arbejde eller at træne hårdere og hårdere hårde, så bliver vi bedre og bedre og bedre ja. øh, ledsaget af nogle hjælpemidler før i tiden også. Men jeg tror bare, at det her... Ligesom, ja, det jeg vil sige med det, det var i sport, har vi jo også nærmet os en model, hvor det er vigtigt, at vi ikke bare træner hårdere hårdere, hårdere, mere ikke bedre. Mm. Øh, og slet ikke, hvis vi skal op og virkelig rykke på de sådan helt små procenter. Så altså, bliver vi nødt til at tænke ind i, at... Vi skal skabe de bedste betingelser. Vi skal holde pauser, så vi kan blive stærkere. Og det gør vi ikke, når vi træner. Ja, det giver jo også god mening. Altså, jeg kan godt lide sådan generelt sådan noget, i sådan et brede strøg, kigge sådan evolutionært og sige, jamen altså, hvis man træner fysisk, så har man brug for at restituere. Præcis. Og det har hjernen jo også. Ja, det må jo være det samme. Ja, præcis. Ja. præcis. Og nok i, hvis øh, ikke i højere grad, så i hvert fald i lige så høj grad. Fordi hmm. at hjernen bliver jo... Øh, klogere, klogere og dygtigere, øh, mere effektiv, når vi holder pause, det er der, der bliver ruttet op, der er nye nerveceller eller nerveforbindelser, mm. og, og fundet ud af, hvad skal vi egentlig bruge til noget, og hvad kan vi smide ud til venstre? Er der andre ting, man kan kaste en på i løbet af sin... Nu, nu nævner vi på teknikken her, men er der, er der ting, man kan gøre for sådan at forbedre sit, sin arbejdsdag, og det er så, at man sidder alene, ligesom jeg gør, og kigger ind i en væg hele dagen, eller, mm. eller har nogle dejlige kolleger? Mm -hmm. Jeg tror inden altså sådan det der med pomodoro for mig er det i hvert fald også eller det er noget af det vi også går meget op i at det handler jo ikke kun om pomodoren, men det handler også om at man skal skærme sig så man ikke hele tiden øh, reagerer på alt det der sker omkring dig at, at vi bliver så, det er så nemt at, og i stedet for at øh, proaktivt gøre det jeg har besluttet mig for mm. at reagere på på det der sker omkring mig. Det kan både være kollegaer, der kommer ind fra siden, men det kan også bare være teknologien, der hele tiden prøver at fange vores opmærksomhed. Ja. Så for mig er Pomodoren lige så vigtig i forhold til at have en artefakt, der siger, lige nu skal du ikke smutte ind på LinkedIn eller Instagram og se, hvad der sker derinde, for lige nu har du besluttet, at denne her Pomodoro skal du bruge på det her. Mm så jeg tror det der med at skærme sig og tage aktiv stilling til hvordan hvad, hvad skal mit fokus gå til i løbet af dagen er også ret vigtigt i Det er svært. Det er en slikbutik ja. Men jeg tror der er mange selvom man jo hører det igen og igen at man absolut ikke skal have øh, hvad hedder det, notifikationer eller lyd eller farve eller det ved vi jo godt, men og det er egentlig ret nemt at at lige lukke for det hele, ja. men der er mange, der stadigvæk beholder den på, fordi det er lidt ubehageligt. Fordi hvis jeg så går glip af noget, ja. det er jo træls. Jeg havde sådan et, et sådan ret godt eksempel. Jeg har jo trænet i fitnesscenter, og nu er jeg så startet med nød og næppe til, til crossfit igen. Jeg havde en, en skade, hvor jeg fik brok og sådan noget, så jeg, så jeg var ude i to år. Ikke? Men efter jeg startede til crossfit, der føler jeg mig rent faktisk meget mere øh, fokuseret efter. Fordi der er tvunget til at lægge min telefon. Vi har fundet ud af, at jeg har siddet med min telefon, mens jeg har styrketrænet. Mm. Siddet i de der maskiner, så er jeg stadig på jo. Ja. Og bare den time, hvor jeg får lov til at lægge min telefon, gør bare, at jeg er sådan helt klar i hovedet ja. bagefter. Og der kan man jo også sige, hvorfor... Jeg kan selvfølgelig forstå, hvis man skal lave salg, eller man arbejder med sociale medier eller når eller andet. man er nødt til at have en telefon for at kunne spide ting op og sådan noget. That's a fact of life for en del mennesker. Men der er også mange mennesker, der ikke har brug for at have en telefon lige ved siden af dem, når de arbejder, kunne jeg forestille mig. Mm -hmm. ja. Altså, ja. Altså det er jo... Det er, vi arbejder også med nogle små skridt, og vi arbejder med at gøre det meget operationelt. Ja. Men det der med sådan for eksempel at beslutte sig for, at man ikke skal have sin telefon telefon, det kan godt være lidt svært at gøre sig selv, men det der, hvis man nu kan indføre et system, som siger, at der er nogle bestemte ting, som man ikke skal gøre. Altså, ja. Hvis vi forestiller os igen... Vi har nu, jeg har en aftale med mig selv, men også med min eventuelle kollega om at om formiddagen, den er reserveret til fokustid. Ja. Og i den her fokustid, der øh, praktiserer vi Pomodoro, så arbejder korte intervaller, holder frekvente pauser. Og når vi øh, har fokustid og praktiserer Pomodoro, så har vi slukket for vores notifikationer, fordi det er vigtigst for os nu at lave det stykke arbejde. Typisk er det jo en kerneopgave at producere et eller andet, løse et problem, eller, øh, eller skrive en tekst, eller øh, designe et eller andet. Det kan jo mange forskellige ting, programmere og sådan noget. Øh, det er jo det vigtigste. Det er ikke så vigtigt for os at være tilgængelige for omverdenen. Så vi kan sagtens med god ro i sindet slukke for vores notifikationer. Ja. Så har du også skærmet der for notifikationer, der kommer helt ud fra. Men hvis man praktiserer Pomodoro, så har man også lavet nogle interne færdselsregler, med sine kollegaer, der siger, at når vi praktiserer det her, så forstyrrer vi heller ikke hinanden. Og på den måde får vi også et endnu bedre sådan, fokusrum, som Katrine siger, at, ja. til sådan, ligesom at koncentrere sig om det, man gør, og ikke reagere på de impulser, der kommer ud fra. Det er bare forfærdeligt, det er kommet dertil. Ikke? Altså, nu har jeg har lige haft Iman Rashid inde, der mm. snakker om skærmbrug. Ikke? Mm. Han siger, at vi, vi, vi som mennesker bliver, bliver jo trænet dagligt, flere timer om dagen i, at holde opmærksomhed kort tid. Ja. Fordi at det sådan, det fungerer på de sociale medier. Mm. Mm. Det er kort indhold, det korte videoer, det er korte tekster, alt er kort så vi er slet ikke vant til at fordybe os i ting, der tager tid med og masser af stimuli. Og, og det, det, er jo, det, er jo, det er jo blandt andet det, der ligger i fire dages arbejdsuge. Altså det her med ikke bare at holde en ekstra fridag, men altså også at øh, tage nogle af de her systemer i brug, så vi får vendt den der udvikling, så vi får genetableret både vores egne evne, men også for at re nogle bedre betingelser, eller etablere nogle bedre betingelser for... Ligesom at lave noget fordy altså, øh, for fordybelsesarbejde, ikke? som kræver noget koncentration, noget vedholdenhed. Ja, man skal vel også tale til folks meget sådan, egoistiske behov. Altså det her med at sige, sådan, vil du gerne være god, eller vil du gerne være dårlig? Mm. Næh, men okay. er sådan, er nogle gange så stiller jeg mig selv et spørgsmål. Fordi jeg ved godt, at jeg ikke skal sidde med min skide telefon, mm. når jeg sidder og skal skrive en tekst, eller et manuskript til en video, eller et eller andet, jeg skal indtale, eller et godt LinkedIn-opslag, som får en masse likes, eksempelvis. Ikke? Mm. Men hvis jeg stiller mig selv spørgsmålet, vil du gerne være god? eller vil du gerne være totalt dårlig? Så lige så snart jeg, jeg, jeg har den frase i hovedet, så har jeg meget let af ved at lægge min telefon, fordi jeg ved, at den gør, at jeg bliver dårlig. Mm. Ja. Desværre, ikke? Jo. Og det, men der, altså, der er jo masser af, af ting, som vi godt ved, at vi vil være gode for os, men som vi stadigvæk ikke gør. Ja. Og vi gør masser af ting for os, som er gør, øh, helt aktive, som er dårlige for os. Ja. Øh, men altså tilbage til din egen fortælling om, om, om forskellen på at træne i et fitnesscenter alene og gå til, på et crossfit-hold. Øh, det med, at du ligesom... Øh, for eksempel, altså, du brugte telefonen undervejs i din træning, når du gjorde det selv. Mm. Æ, det tager jo ind i det her med, hvorfor pauserne også er vigtige, og hvad er det, en pause kan. Der er mange, der har en tendens til, ligesom, og det er jo sådan, typisk også lidt et arbejdsgiverperspektiv på det, bare sådan, at, at pausen er en flugt for arbejdet. Okay. Og, og det, det er det jo ikke. Nej. Det, er jo en, det er jo en samarbejdspartner, det er jo en del af arbejdet, det er jo en del af at sørge for, at jeg kan performe bedst, jeg kan udføre mit arbejde bedst muligt. Arbejdet foregår ikke kun, når jeg har hænderne på tastaturet. Arbejdet foregår også, når jeg øh, lader op til, at jeg næste gang skal lægge hænderne på tastaturet. Mm. Og, og deri, der, der findes altså masservis af rigtig sjov øh, og interessant forskning, som, øh, som vi også dykker ned i. Altså, der er blandt andet øh, forskning i det her med, hvordan vores hjerner slår over i det, man kalder det default mode network, når vi vender vores kognition indad. Altså når vi ikke længere ligesom, fokuserer på et eller andet uden for os, på et eller andet problem, men når vi ligesom slipper tankerne og, og, og lader dem være i fred, så vil hjernen slå over i sådan et default mode network, som sådan for simpelt set er en, et netværk af hjerneforbindelser, som forbinder dele af hjernen, som ikke har forbindelse, når vi bruger vores kognition, når vi trækker på vores koncentration. Mm. Og det, som The Default Mode Network gør, det er lidt ligesom, Katrine siger, det rydder op i hjernen. Altså, det er sådan lidt, åh, oh, nu har jeg lige en pause her, hvor at øh, jeg ikke skal bruges til noget udenfor. Så øh, sørger så jeg lige for at få arkiveret nogle minder. Jeg får lige øh, luftet lidt ud i nogle, øh, nogle beta-bølger. Og øh, undervejs i den proces, så er det, der kan opstå associationer, for eksempel. Øh, og, og, øh, og det er det, du kender Øh, måske når du træner, eller når du står i badet, eller når du laver et eller andet, løber en tur, hvor du ikke bruger din koncentration, og så opstår der lige pludselig svaret på et eller andet problem, eller du får en eller anden sindssyg god idé. Og det er, lidt, det, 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 det er blandt andet derfor, at restitution er vigtig, fordi det, øh, det er, øh, sparker til kreativitet og sparker til problemløsning. når du ikke sidder og forsøger at koncentrere dig om noget, men hvis du øh, bygger. Øh, den her, øh, øh, altså, når du ikke længere skal, skal koncentrere dig om at løse problemet, hvis du bygger pausen ind i det, så kan det være, at din hjerne faktisk lige løser problemet for dig, uden at du behøver din bevidsthed. Mm. Og trækker på din bevidsthed, som også er en ressource, en, en opbrugelig ressource. Ikke? Mm. Eller ikke ubegrænset. Ja, og det er jo netop det, der ikke sker, hvis vi, når vi træner, eller når vi holder pausen fra arbejdet, bare sidder og kigger ned i vores telefon, for det er også input. Altså, Det kan godt være, at vi føler. Men jeg, jeg, laver ingenting. Jeg scroller bare. Altså, dead scrolling. Ja. Men din hjerne laver rigtig meget. Og din hjerne, den processerer jo alt det, der kommer ind. Ja. Så, så, pausen er bare så vigtig, at den ikke er det. Ja. Kan man ikke som chef kræve, at man holder telefonfri pauser? Det, kunne, det synes jeg faktisk ville være en god idé, men jeg synes, man skal aftale det med sine medarbejdere. Skal vi, skal vi bygge et eller andet op her i en eller anden form for system, der gør, at vi ikke har vores telefoner i nærheden af os, når vi pauser. Men når du siger at det der kræve, det er jo også det, der, det, er der, hvor, det hvor det, kræver en, en, ændring i noget mindset, fordi at vi også har en, øh, vi har en forventning til hinanden om, at vi hele tiden skal være på. Og det er også typisk lidt sådan den gammeldags chef ting, det der med, at jeg skal kunne få fat i dig, ja. når jeg har brug for dig. Ikke? Hvor at man skal spørge sådan en chef om, hvad er egentlig vigtigst, at du får øh, løst den der opgave, og at den bliver løst godt, eller, øh, at du kan få fat i din medarbejder på hvilket som helst tidspunkt af døgnet. Ja. Og, øh, og, og derfor det er det der, man skal ind og sige, hey, hvad skal vi egentlig bruge de her notifikationer til? Det er ikke så vigtigt, hvor hurtigt vi ser hinandens mails. Det er meget vigtigt, at vi får øh, ro til at lave det arbejde, øh, vi skal lave, og at de mails øh, bliver besvaret øh, på, på nogle mere fornuftige tidspunkter. Og så for, jeg bliver jeg lige mindet om en anden historie, når vi snakker om det der med, med restitution, og det der med, at hvor, hvor vigtigt det er, at, at arbejdet ikke bare flyder ud i alting. Øh, der findes et virkelig interessant studie, som er nærmest er sådan et livstidsstudie, som går... Øh, det startede tilbage i 70'erne, øh, mener jeg, det var, hvor at, øh, en, øh, øh, en forsker satte sig for ligesom at prøve at undersøge, hvad der adskiller øh, de rigtig, rigtig gode forskere fra de mindre gode forskere. Mm. Øh, og hun øh, samlede en gruppe af... De var alle sammen sådan Og PhD, PhD og havde, havde, nogen, havde skrevet nogle af de ph.d'er, der var blevet bedst muligt fra... Universiteter som MIT og altså sådan øh, virkelig toppen af poppen. Og så øh, fulgte hun dem simpelthen bare over lang tid og så hvordan deres karriere udviklede sig. Øh, faktisk så lang tid, så hun nåede at døde, dø, inden at øh, studiet ligesom kom frem til, til, til en konklusion, der sådan øh, var tydelig. Øh, men, men hendes assistent og hendes assistents søn fortsatte forsøget øh, op igennem 80'erne og 90'erne. Og, 90 og øh, det var så meget tydeligt. Den her gruppe, som grundlæggende set havde haft det samme udgangspunkt, ja. havde delt sig i to. Og den øvre gruppe, altså dem, som blev, man kan beskrive som de bedste forskere, der var nogen der, vandt, der var flere, der vandt Nobelpriser. Der var der, en, der vandt to. Der var en, der blev rådgiver for præsidenten. Altså virkelig, virkelig havde nogle strålende karriere. High performers. High performers. Ja. Og så var der den anden gruppe, som havde sådan mere almindelige jobs. De var blevet undervisere og administratorer og sådan noget og det der ligesom adskilte det var grundlæggende set at øh, high performerne de øh, havde fortsat med at dyrke deres øh, hobbyer og en masse sport i fritiden så ligesom og om flere af dem betragtede egentlig sig selv som sådan dogne, lidt uambitiøse på på, på vegne af deres job mm. og havde aldrig til side sat øh, for eksempel deres øh, øh, tur op i bjergene om lørdagen, for, øh, fordi de skulle lave et eller andet øh, arbejde færdigt. Det havde den anden gruppe til gengæld. De, havde, de var alle sammen stoppet med at dyrke deres sport og deres hobbyer, øh, og, havde få, og, havde arbejdet rigtig meget, havde arbejdet hårdt på at blive dygtige. Mm. Øh, og det er jo interessant, ikke, det her med, at det er, at vi bliver ikke øh, bedre eller opnår større resultater ved bare at blive ved med at gøre det samme. Måske der er det også sådan et selvforstærkende loop, lyder til, altså fordi at man kender jo alle sammen det der med, at man kan komme til at træffe nogle ret dårlige beslutninger, når man er træt. Mm. Så hvis man konstant tømmer sin kognitive spand, og man kun har de der 10 tilbage, så er det der, der bliver skabt dårlige vaner, og så fastholder man den dårlige vane, fordi at man skal jo arbejde meget og arbejde hårdt, men ikke arbejde smart. Altså sådan, mm. Så sådan, det er hele tiden... Det er i hvert fald sådan, jeg har det i mit liv at sige, hvordan kan jeg bibeholde så meget af min kognitive spand i løbet af dagen? Hvordan kan jeg være smart med min tid. Øh, men jeg har også selv oplevet at gå fra 12 timers arbejdsdag nu til 6 timer, fordi at jeg fik stress, og var mm. nødt til simpelthen at, at, at lave en ændring i mit mm. liv. Ikke? Men kan, kan det også hjælpe stress? Altså, øh, hvis man kigger på sin medarbejdertrivsel, eller hvordan? Det er i hvert fald det mange af de der større undersøgelser, vi har, som netop har lavet, øh, set på over en periode, et øh, pilotprojekt, hvor man har indført en fire dages arbejdsuge, at stressniveauerne også falder. Mm. Øh, så ja... Det kan det. Der er faktisk også i Danmark lavet nogle studier, hvor det er på offentlige arbejdspladser, hvor de, fordi det er offentligt, kan man ikke gå ned i tid. Så der er det, det, man kalder en komprimeret arbejdsuge. Så stadigvæk fire dage om ugen, men flere timer. Og der er der faktisk også noget, der tyder på, at selvom medarbejderne arbejder lige så mange timer, man har lavet sådan nogle studier, hvor man har nogle af fire dages arbejdsuge, 37 timer. Nogle andre er almindelige fem-dages arbejdsuge. Mm. Og det tyder faktisk på, at dem, der har fire-dages arbejdsuge, de oplever arbejdsugen som mindre stresset, og de oplever også arbejdsugen som... Eller de oplever at have mere kontrol over arbejdsugen i forhold til deres, deres kollegaer, som har en fem-dages arbejdsuge. Hvordan får man så implementeret sådan en arbejdsuge? Altså, hvad måler man på... Hvis, man nu, hvis, nu, hvis nu jeg var en øh, chef til 100 mennesker, og I ville prøve at få mig at overtale til, at der skulle implementere fire dages arbejdsuge, og jeg kan rigtig godt lide at tjene penge, mm. hvordan, øh, hvordan vil I overbevise mig? Eller sådan, og hvad vil I sige, vi måler på det her, eller er det en testperiode, eller hvordan hvordan fungerer det? Mm. Det er jo ikke noget, man bare gør fra mm -hmm. den ene dag til den anden, kunne det, jeg forestille mig. Det er en god idé at forberede sig lidt. <laughs> altså, øh, vi har jo praktisk erfaring, fordi vi kommer begge to fra en virksomhed der hedder Appian, og øhm, og jeg var der med i 2019, da vi gik fra en øh, almindelig traditionel femdages arbejdshus til en firedages med den virksomhed. Appian mm. er en øh, IT-konsulenthus, øh, det øh, vil sige, øh, et konsulenthus, hvor man lever af at løse opgaver øh, på tid, sælger sin tid ud øh, til kunder. Ja. Og, øh, og også altså, i det lys, der er det jo sådan en lille smule paradoxalt, det der med at altså, det, det vi egentlig sælger, vores produkt, som er timer, men det reducerer vi. Øh, men det, det blev gjort ud for det der med, at vi skal arbejde bedre. Vi har brug for et radikalt, øh, en radikal ændring, der kan hjælpe os med at rydde ud i de gamle vaner og etablere nogle nye. Og vi kunne godt pege på, hvad det var, men ligesom alle mulige andre organisationer, så, kunne vi, så var vi også præget af det her med, at vi kan godt lave den ene aftale efter den anden, vi kan holde den ene strategi der efter den anden, og vi kan holde seminarer, hvor vi lover hinanden, at nu nedbryder vi siloerne og afbiokratiserer og forenkler reglerne og sådan noget, men det, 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 det lykkes bare ikke. Søvdearbejde. Ja, og vi fik stoppet at alt det her søvdearbejde. Så da, ved, i Abshen i sin tid, der blev det sådan lidt, okay, vi har brug for den her radikale ændring, et ordentligt gang på gang som gør, at nu kan vi nu trækker vi alle sammen i arbejdstøjet for at få øh, lavet den her ændring. Og vi skal også finde ud af... Øh, altså, vi, vi, det, det bliver også en markør for, at nu har vi muligheden for at gentænke øh, og redesigne vores arbejdsplads og vores den måde, vi samarbejder på, sådan, så det faktisk understøtter den opgave, som vi har. Mm. Øh, og i Action, fordi vi... Øh, er en konsulentvirksomhed, så er der jo mange forskellige metrikker og måle på. Man skal også passe på, at man ikke kommer til at overgøre det igen, fordi så bliver det lidt ligesom, når fabriksværkføreren står og kigger ned på sin, sin sine produktionsapparater, og det, det ved vi bare, at det trives vi mennesker ikke i. Nej. Samtidig har man selvfølgelig behov for og nogle styrredskaber, også sådan, så vi også som mennesker kan se, om vi går i den rigtige retning, om det virker, om det er bæredygtigt. Ja, der er vel nogle mål, man skal nå som medarbejder, Det er ja. ikke, fordi det er målløst. Og der skal man jo bare finde ud af, hvordan, hvad er det egentlig, vi kan se på, om vi når det, vi skal. Mm. Øh, I Action, der er omsætningen en rigtig god indikator, fordi, fordi at øh, øh, vi udfakturerer vores tid. Ja. Øh, og, og der kan man sige Også bare igen for at sige men, øh, kan, det, kan det virke eller ej? I Action i der gik vi det ind i At vi skulle holde vores produktivitet Altså vi ville holde omsætningen på det niveau den var Og var egentlig parate til at give øh, Altså give køb på, på, på vækst Men det det viste sig At være øh, Det var at det var en katalysator for vækst Og allerede øh, måned to Der slog vi vores omsætningskort Altså all time Og i måneder derefter slog vi det rekord igen og, og senest vi kiggede på, på tallene, så hvis vi sammenlignede kvartal før 4-dages arbejdsuge med det sidste nye kvartal inden i 4-dages i arbejdsuge, så var vores produktivitet, altså mål på omsætning per medarbejder per time, den var fordoblet. Så igen er vi tilbage i det her med, at den, den kognitive friske medarbejder løser problemer mere effektivt og kan måske endda... Altså Ja, det, det giver jo god mening jo. Det er jo helt enkelt det. Altså, ja. altså det, er ikke, det er faktisk ikke så... Selvfølgelig skal man gå ned og kigge, hvad er, det, hvad er det, der kan gøre noget for den enkelte arbejdsplads. Men det handler egentlig bare om at sige, du skal bruge din hjerne til at løse opgaver med. Vi skal passe godt på din hjerne. Fuldstændig ligesom, når vi træner atleter, så får vi dem jo heller ikke bare til at stå og lave dødløft fra morgen til aften. Nej. Altså, man, man skal, så man skal tillade, at den her, der bliver skabt en kultur, så ens medarbejdere får lov til at få et E lige med MC i anden moment. Ja. Rigtigt. Kan man sige det? Det synes jeg godt man kan sige. Ja. Hvad for nogle tegn kunne der være i ens virksomhed, hvis man nu sidder chef for eksempel, på at at ens virksomhed har behov for det her? Er der er der noget man kan tænke sig Uha, Der er noget med bundlinjen eller der er godt nok mange medarbejdere der hopper fra eller Hvad kigger man på? Jeg tror en af de ting som jeg vil kigge på var hvordan trives mine medarbejdere. Har vi mange der af med stress eller mange der bare generelt mistrives. Altså der blev lavet en undersøgelse sidste år, hvor man fandt at der blev brugt 16,79 16,9 milliarder øh, danske kroner om året på stress, stress og øh, mental sygemeldinger relateret til stress og mental Og Altså penge ud af kassen. Penge ud af kassen. Ja, penge ud af arbejdsgivernes, <laughs> arbejdsgivernes kasse. Arbejdsgivernes kasse okay. Så det var ja. i det beløb er ikke indeholdt hvad behandlingen af de her stress Nej relaterede cases kostede. Nej, og alt så det andet, er der er afledt. Ja, ja, lige præcis. Så det vil være en af de, de helt store indikatorer på, at man i hvert fald skal gøre et eller andet anderledes. Og som Bo beskriver med Aption, det er jo lidt at skabe sådan et window of opportunity, når du gør noget så drastisk. Er der noget, man kan fornemme på kontoret, når man går sin tur ned, ned igennem kontorgangen? Er det, er, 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 hvis folk er i et dårligt humør? Er der sådan, eller er der sådan det tror jeg også, du godt kan oversætte det til, men det er også ligesom, jeg er fuldstændig enig i det, kan at jeg siger, men der vil være, du vil møde mange øh, ledere, topledere derude, som lidt afviser trivsel som noget, vi rigtig kan bruge til noget. De vil godt sige sådan, ja, vi arbejder, vi også, selvfølgelig, skal vores medarbejdere være glade, men de laver ikke koblingen mellem trivsel og performance. Nej, det er ligesom sådan ekstra, det er der ja, vi lige på. Det er sådan, ja, og derfor kan vi også godt, vi, har, vi, skal, vi er altid en lille smule varsomme med at snakke om, men det skal handle om trivsel, fordi så er det, at de straks afviser det som sådan et, jamen det er bare en øh, medarbejdergode, hvor at, øh, det er ikke en medarbejdergode, at det er et redesign til arbejdsmarkedet, så vi kan løse nogle af de strukturelle problemer, vi har derude, som ja, betyder, at det koster øh, ikke bare arbejdsgiverne, men samfundet øh, milliarder af kroner om året, at vi har så mange sygemeldinger, at folk de simpelthen bliver syge af at gå på arbejde, <clears throat> at de siger op... Øh, at de trækker sig tidligt for at gå på pension. Vi har også noget som FIRE, ikke? Altså, øh, øh, retire, øh, nej, Financial Independent Retire Early Bevægelse, som også er sådan nogle tegning. Øh, vi, bliver, vi bliver nødt til at have, have, lavet det her, men det starter med trivslen, fordi med trivsel kommer performance. Har du en frustreret medarbejder, som ikke er engageret, måske fordi de sidder og laver søvdearbejde halvdelen af tiden, eller ikke har, har, de gode betingelser for at kunne koncentrere sig, så øh, er der så har du en rigtig god indikator på, at øh, der er et potentiale med 4 dages Hvordan tjekker man trivsel? Det kan man... Det er bare mig, der stiller den yeah, dumme spørgsmål man, her. <laughs> man kan, det kan man måle relativt let. chef, øh, altså, øh, chefen vi, går ned og siger, Bente, er du klar for at komme? <laughs> det vil vi anbefale. Det er også, der findes jo... Øh, der findes rigtig mange måder at gøre det på, men der er også rigtig mange øh, dumme måder at gøre det på. Altså den måde, som der er udbredt i store dele af erhvervslivet i dag, det er det her med, at man har en årlig mus-samtale. Ja. Eller ja, en årlig mus. Og så, hvordan har du det? Spørger øh, chefen så til sin medarbejder, som ikke kan svare andet end at sige okay. Og en gang imellem måske har måde til at sige, at det kunne godt være bedre, ikke? Ja. Øh, Men altså, at man tjekker ofte og hyppigt, og at man stiller nogle spørgsmål i et øh, format, hvor man ikke skal sidde og have øjenkontakt med sin chef, når man svarer. Og det vil for eksempel være service. Nogle af de ting, som vi implementerer, det er sådan nogle puls hvor der kører nogle få, to, tre spørgsmål ud meget meget hyppigt, en gang om ugen. Så man hele tiden lige får mulighed for at sige, hvordan er det engagement i dag på en skala fra 1 til 10. Den type indikatorer, når man måler det altså kontinuerligt over en lang periode, giver en, en, en bedre og klarere idé om, hvordan trivselen er. Kan man, kan man gå øh, som medarbejder til chefen med et ønske omkring det her? uden at blive fyret. Vil eller, eller... Tror, vi ser det jo heldigvis tit. Ja, lige præcis. Ja. Lige præcis. Jeg tror egentlig, der er mange, hvor det starter ved medarbejdergrupperne, at man, man ønsker noget andet. Og så er chefer jo heldigvis sjældent bare nogle dumme røvhuller. Ja. Ja, vi kommer også lidt til at reproducere nogle af de her fortællinger om, at altså, det er sådan, dem og, os, og der er en mm. chef, som altid ja. bare vil ude, udnytte og udbytte, og sådan er det jo slet ikke. Nej. Men det kan være, øh, hvis, det, hvis hier det er topledelsen i en organisation, uanset om det er sin egen organisation, eller at man har en, er en del af en større organisation, hvor man skal svare igen opad. Men så kan det være et... Altså det, det er jo et angstprovokerende skridt at tage, fordi at... Øh, øh, fordi, fordi man er bange for, at det kan gå galt. Ikke? Altså, hvor lang tid skal man teste, hvis man nu bare skulle teste? Det er der ikke sådan lige et entydigt svar på. I Absen i sin tid, der valgte vi at gå øh, altså nærmest fra fra 0 til 100. Altså fra september til november, så var det implementeret. Øh, men typisk vil vi nok anbefale, altså hvis vi skulle sige noget, sådan et, et halvt års indkøringsperiode, hvor man øh, gradvist øh, holder mere og mere... Øh, fri, altså reducere sin arbejdstid. Altså det kunne være, at man i to-tre øh, to, uger, eller i en måned ligesom kørte øh, øh, med, med, lad os sige, man holder lukket om fredag. Det er typisk det, vi ser, men man kan selvfølgelig holde lukket andre dage. Så lukker man ned om fredagen, og så stille og roligt, så ligger man flere og flere fredage. Skal man lukke kollektivt, eller kan man sige, at der er nogen, der arbejder tirsdag, mandag og torsdag og fredag, og så er der nogen, der arbejder tirsdag, onsdag, altså torsdag og fredag? Jeg Og som, tror, så er der stadig er nogen på pinden. Ja, ja. Jeg tror, det er helt vildt vigtigt generelt med fire-dages arbejdsuge, at det ikke bliver sådan en one-size-fits-all, fordi ja. det handler jo netop om i, i den enkelte organisation at finde ud af, jamen, hvad fungerer for os? Så ja, der er klart flest, der holder fri om fredagen, for så får vi også de der tre sammenhængende fridage, som meget tyder på at gøre noget godt i forhold til også restitution, mm. øhm, også mange andre ting. Men hvis det ikke fungerer der, hvor du er, eller i den organisation, du leder, så, så er det jo en anden måde, man må kigge på. Ja. Øhm, ja. ja, det skal være det, der sådan ligesom passer til, det, til den organisation, ja. du arbejder i. Hvordan, hvordan går man til sin chef? Nu kan jeg forestille mig, at nogen, der sidder og lytter med, og siger, at det her, det er bare en rigtig god idé, fordi jeg har det måske ikke helt så godt, eller jeg er lidt stresset, eller jeg kan generelt mærke på mit team, at der er lidt for meget pres på. Vi mm. har det ikke så godt. Mm -hmm. hvordan, hvordan går man til sin chef med det her? Jeg tror for mig, vil, det, vil jeg sige, at det starter jo med, at man kan åbne for en nysgerrighed. Det behøver jo ikke at være, at man går til sin chef og siger, hey chef, jeg vil gerne have fire dages arbejdsuge i morgen. Øh, men man kunne jo sige, <laughs> øh, kunne vi øh, prøve at undersøge, hvad det kunne? Kunne vi starte nogle dialoger om, hvordan vi måske kunne bevæge os af, så det ikke bliver sådan en kæmpe forstyrrelse af chefens øh, verdensbillede fra dag et, men en, en lige så stille... Øh, lege lidt med tanken og have en dialog om det. Ja. Øhm, Fordi jeg, ja. Jeg, kan, jeg kan godt, jeg tror hvis det er havde medarbejdere i nogle af de perioder hvor jeg var allermest stresset, hvis de var kommet og sagt det til mig, så tror jeg at jeg visvede. Mm. <laughs> altså. Mm. <laughs> altså. Ja. Jeg tror også det handler om at tage nogen. Altså for det første så handler det om at, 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 at søge noget viden om hvad er det den her nye model kan. Og så handler det om i den proces og det er i, øh, har vi blandt andet en arbejdsopgave at sørge for at blive klogere på øh, og skarpere på, at fire dages er så meget mere end den der ene ekstra fridag. Altså det er det der isbjerg, hvor du ser kun fridagen over, over vandet, men, men der er så meget mere under overfladen. Ja. Øh, og det, at man måske i fællesskab afsøger det som organisation eller som en styregruppe eller et eller andet, og siger, hvad vil det sådan for eksempel sige, hvis vi kigger ned i og laver analysen på vores organisation, hvor er det, vi har nogle uhensigtsmæssigheder, som vi med fordel kunne luge ud i. Når man så sådan, det, det, er som regel ret let for, for folk at, få øje på, så de byder hurtigt ind. Altså her er der noget, her er der noget, her er der noget. Øh, når man så får et overblik over det, så kan man så også stille, så kan man tage det der spørgsmål, hvis, vi, hvis vi egentlig, hvis vi kunne komme af med det, og kunne gøre det her i stedet for, kunne vi så godt arbejde mindre, så vil de fleste nok også sige, ja, det kunne vi da nok godt. Ja. godt. Så er et argument for faktisk at købe ind på hele pakken det er, at der er brug for den radikale forandring. Fordi når vi, som jeg snakkede om lige før, det her med, at vi går fra det ene seminar til det andet seminar, hvor vi lover hinanden, at nu nedbryder vi siloerne, og lærer tværfagligt samarbejde, og vi skal også nedbringe stress og sygdomme og alle de ting her med det ene initiativ efter det andet, så er det fordi, vi stadigvæk hænger fast i nogle af de der gamle mønstre. Og deri har man simpelthen brug for den der radikale forandring. Øh, hvor man burde man... måske lave pomodoro på seminaren. Det allerede der det starter et godt sted. Og det er sjovt nok også noget vi har lidt svært ved selv at selv praktisere engang. Men det er jo også det, at det er også vigtigt at sige at det er jo ikke bare, det er jo ikke nemt. Det er jo ikke bare at, at sætte det i gang. Det er jo en kæmpe en kæmpe forandringsproces, og det er vi jo ikke som mennesker skide glade for at ting ændrer sig. Så jeg vil nok heller ikke gå til min chef, hvis han var max presset og lige på randen af en stresssygmelding og sige, hey chef, skal vi ikke lige få fire dages arbejdsuge? Ja, Fordi det så, så tænker jeg, at han lukker ned <laughs> ja. og bare øh, forsvarer sig selv for enhver pris. Ja. Så det er jo vigtigt at have for øje, at, at det er noget, vi, der virkelig kræver energi og tid at, at implementere, og det er noget, man skal gøre sammen. Ja. Og så er det også det der med, at det er en radikal forandring, som mm. virkelig gør, at nu ændrer vi. Øh, altså, øh, nu, øh, nu vil alle ligesom være med på, at vi tuner ind på, at vi skal gennemføre noget her. Mm. Så er det også vigtigt, at man er ret realistisk på, øh, hvad man ellers sætter i gang af forandringer. Altså, hvad for nogle forandringer skal bære det igennem, og i hvilken rækkefølge. Så vi ikke bare siger, at okay, vi har bare et program her med 10 punkter, øh, og vi skal køre dem alle sammen øh, parallelt fordi det kan ikke lade sig gøre. Og det er jo bare helt almindelig øh, adfærd. Øh, mm -hmm. Altså, at vi, vi kan kun overskue x-antal ting ad gangen, og, øh, og, og ja, øh, færre forandringer skaber mere forandring. Og så må man have noget tålmodighed der. Altså sørge for, at man får implementeret nogle af de her små ting, sådan så det bliver vaner, sådan så vi kan køre dem fra system 2 til system 1. Ikke? For eksempel det med ikke at holde møder om formiddagen. Når det bare sidder der. Man kan jo gå ind i kalendersystemet og sørge for, at det hjælper en med at gøre det meget, meget, meget svært at booke et møde mm. i det hele taget. Øh, når, Men det er jo sådan den, noget, så I, I hjælper med at gå ind Præcis, og, og det implementere, noget, og ja. så sætter en, sender I nærmest et SWAT-team ud, og det er, hvordan fungerer det fungerer. Ja. Øh... Vi kommer ind med ræber masker, <laughs> og masker. <ja. laughs> hvordan, hvordan, hvordan ser fremtidens arbejdsmarked ud? Forhåbentlig bedre, end det gør i dag. Mm. Du er ikke fan? Jamen, det er jeg jo ikke, fordi at øh, vi har de her store strukturelle øh, problemer og, og tydelige indikatorer på, at det system, vi, øh, vi kører med nu, den bil, vi kører i lige nu, den trænger til en udskiftning. Vi kan ikke reparere og justere øh, på den. Vi har brug for en helt ny bil. Mm. Øh, og øh, jeg tror på, at øh, fremtidens arbejdsliv, det ser øh, anderledes ud. Vi ikke... Øh, vi har ikke hierarkier på samme måde. Vi har øh, mere medindflydelse på vores arbejdsdag og vores arbejdsliv. Øh, og øh, vi arbejder mindre under nogle bedre betingelser, øh, sådan så vi får en, også igen, det, det, det lyder også lidt som en flosken, men en, en mere ligeligt fordelt øh, balance mellem øh, arbejde og øh, de ting, som gør mig rigtig, dygtig til at gå på arbejde, så også de ting, som gør mig glad i livet. Mm. Fritid. Mm. Jeg læste i en, en bog for nylig, at, øh, vi, at fremtidens arbejdsliv vil være præget af det menneskelige paradigme, i stedet for det industrialistiske paradigme. Og det synes jeg var ret fint, at, sådan, at vi går fra at tænke maskiner og systemer, og bare altså til lidt mere at tænke mennesker. Det handler om mennesker, fordi at der er så meget teknologi, som gør... Alt det, som det industrialistiske paradigme gjorde. Så vi bliver nødt til at ligesom have menneskerne i fokus. Ja. Det kan jeg super godt Ja. Det gør det. Det er ret simpelt. Det er faktisk ret <laughs> simpelt. <laughs> ja. Men altså så øh, indfører man den her fire-dages arbejdsuge og får en ekstra fridag. Men hvad kan den fridag så? Den kan en hel masse. Altså nu har vi, vi har jo allerede talt om restitution, og hvorfor restitution er vigtig. Øh, Altså for det første så kan man jo sige, at du, du frigør jo altså noget tid. Altså absolut tid. Du frigør også noget øh, mental tid, øh, som betyder, at du kan få lettere ved at gøre nogle af de ting, som er gode for dig. Mm. Øh, og som også tager noget af det der pres ud fra de almindelige hverdag. Altså det, at du ligesom får en helt ekstra fridag, øh, det føles meget mere håndgribeligt, end når du øh, for eksempel kigger ud over din uge. Altså håndgribeligt også lettere tilgængeligt, end når du kigger ud over sådan en helt almindelig arbejdsuge og tænker, jeg skal klippes, øh, så skal jeg også lige have, have børnene til frisør, øh, bilen skulle have vinterdæk, øh, jeg skal også til tandlæge og sådan nogle ting. Men den der fredag der, hvor man bare tænker, jeg har de der ærner der, det føles det ikke så hvis man har børn, for de kan jo stadig blive afleveret. Mm -hmm. Ja. Ej, wow, så kan man virkelig nå meget. Præcis. Man kan nå rigtig meget, og man kan blive en bedre forældre, ja. fordi man så får gjort de der ting der øh, kan være mere til stede i øh, også i hverdagen, men ja. man får gjort de her ting, så man også kan sende sin familie på en bedre weekend for eksempel hvis man holder om fredag. Ja. Men altså hvis man siger altså det er det der med at det frigiver den her tid, det frigiver noget mental energi til for eksempel at få etableret en træningsrutine, som holder fast. Og vi ved jo at øh, træning er godt for os uanset. Øh, om man har brug for at tabe nogle kilo eller ej. Altså, ja. øh, det gør man jo også for at blive gladere. Øh, og der findes også noget ret interessant forskning her. Sådan, det er et af de studier, som jeg tit tager, tager frem, når jeg skal forklare, hvad er det så, den her fridag kan. Det er en forsker, der hedder Sonja Lubimirski. Hun øh, hører til på UCLA. Altså der, hvor dem fra Beverly Hills de også gik. Mm. Hvis man er så gammel, så man kan følge med det. <laughs> øh, og hun har forsket i, hvor kommer øh, glæde fra? Altså, øhm, det, der der giver langvarig glæde. Og øhm, hun har øhm, ligesom kommet, hun er kommet op med at frem til sådan en model, hun kalder The Happiness Pie. Det er sådan et, øhm, ja, det er jo sådan en pie chart. Og øhm, der, derfor kan hun ligesom sige, at 50% af din glædefølelse, den er genetisk betinget. Altså, det er sådan en genetic set point, kalder hun det. Det kan du ikke rigtig gøre noget ved. Nej. Øh, du kan være disponeret for at være glad, du kan også være disponeret for at være i, øh, mindre glad. Mm. 10% er det kun 10%, og det var lidt overraskende for mig første gang, jeg læste studiet, det studie. Er, det er sådan livsomstændigheder. Det er, hvor mange penge vi har. Det er vores udseende. Det er, hvor vi bor. Det er jo faktisk ikke ret meget, og det er nok noget af det, som vi har en tendens til at overvurdere. Mm. Det her med, at hvis jeg bare får den her lønforhøjelse, så bliver jeg, så bliver jeg glad. Og så er det ikke ja. mere? Nej, det har jeg ikke ret stor. Og det har altså... slet ikke nogen. Altså, hvis, også hvis man kigger. På et længere perspektiv har det ikke nogen betydning i ret lang tid ad gangen. Altså mm. Materielle goder for eksempel, det går meget, meget, meget hurtigt i sig selv igen. Men der, hvor potentialet, for den langvarige, altså etabler, altså, øh, langvarige lykkesfølelse ligger, det er de resterende 40 procent, fordi det har vi kontrol over. Øh, og det, øh, det kræver nogle, men det kræver nogle intentionelle aktiviteter, som hun kalder det. Øh, og den liste, den er faktisk ret lang, altså der, hvor vi kan sige, at man gør de her ting, så vil det bidrage til en langvarig glædesfølelse og en højere lykkeniveau. Ja. Øh, men det er sådan noget som motion. Det står faktisk øverst på listen. Søvn og pleje sociale relationer. Øh, hvis vi lige tager søvn ud af det der, men så siger motion og pleje sociale relationer, Fællesnævneren for det er, at det kræver noget tid, ja. og det kræver noget overskud. Når du får en ekstra fridag om ugen, så får du noget tid til det. Og det er også interessant, når vi kigger på de der større studier, vi allerede har været inde på, blandt andet fra England Portugal, altså der, hvor man har undersøgt rigtig rigtig mange medarbejdere også ændret adfærden, når de indtræder i en firedages arbejdsuge. Alle sammen peger på øget fysisk aktivitet og mere tid med familien. Ja. Så igen, der har vi også sådan en, en, en positiv spiral. Når vi får noget tid, frigiver noget tid, så bruger vi det på ting, som påvirker vores lykkefølelse. Og når vi er lykkeligere, så bliver vi også bedre medarbejdere. Fordi, og det er der også andre studier, som har undersøgt en sammenhæng mellem vores glædesniveau og vores performance og vores engagement. Men så går vi bare lige lidt, lidt stærkere på arbejde mandag morgen. Mm det er jo også interessant, det der med fysisk aktivitet, fordi nogle af de der undersøgelser viser også, at det er andelen af dem, der overhovedet ikke lavede fysisk aktivitet inden øh, studierne, der falder. Altså, der er flere af dem, der var helt inaktive, som begynder at være fysisk aktive. Og det er jo, altså, at fysisk inaktivitet er den anden største dræber i Danmark, og det er kun overgået af rygning. Så ja. hvis, vi kan, hvis vi med fire dages arbejdsuge kan få nogle af dem, der aller, har allersværest ved at komme i gang med at bevæge sig, bare en lille bitte smule, i gang med at bevæge sig, så uh, burde det jo være et uh, kæmpe argument i sig selv i forhold til sådan både indiv altså individet, men også i forhold til samfundet. Mm. Uh, fordi det bare har så vidtrækkende konsekvenser, at ja. vi er så skide inaktive. Men det er jo ikke fordi, at den der ekstra fridag skal være. Uh altså begrundet af, at man skal, man skal ned i fitnessen og... Nej, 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 nej. nej men det er da en kæmpe brug. Men... Ja. Man kan selvfølgelig godt... Altså, hvis man tror på det her øh, som, en, som en arbejdsplads, som man gerne vil øh, fremme den adfærd, så kan man jo for eksempel... Øh, altså, udover at man stiller den ekstra fridag til rådighed, så kan man jo selvfølgelig gøre et eller andet, der skubber på en notcher i den retning, at give nogle tilbud, som gør det let at tilvælge det. Ja. Øh, og det ser vi da ret mange af virksomheder, mm. som, som siger, okay, det køber vi jo ind på. Vi mm. ved da godt, at de medarbejdere, som får rørt sig, øh, de, er, de, er, de bliver mindre syge. Øh, de er lidt federe at være i nærheden af, ja. fordi de er gladere og... Øh, og øh, de performer måske også bedre. Ja, så gør det, så gør det let for en selv at få aktiveret det træft til ja, ja. Æ, ja, En af mine tidligere gæster, Hjalte, han har sådan noget sauna gus og startede sådan en helt lille imperium op med det mm. og sådan noget, og med træning og sådan noget. Ja, han var indsat et møde her forleden morgen, og sådan, det er fuldstændig umuligt for mig at være usund, fordi jeg er helt sådan eksponeret over for koldbandsbad og saunaer og pull-up bars, så jeg er, sådan, jeg er bare blevet sådan helt jacked og har øh, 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 er super gode former og øh, får min koldbandsbad hver dag og sådan noget, fordi det, det er lige foran mig. Det er lige en rigtig irriterende type. <laughs> ja. hvis, ja. hvis, jeg havde, jeg hans arbejde, så er jeg ikke sikker på, at jeg ville nøjes med at arbejde flere nemme. Men det er jo netop det, der det handler om. Det handler om at gøre det til det nemme. Altså ja. jeg har også, altså er stadigvæk dyrket... Øh, i, øh, sport på helt høj plan, der var det også, at altså det var jo ikke fordi, at jeg skulle bruge viljestyrke på at komme afsted til træning, eller spise min broccoli smoothie, eller gøre alle de der ting, fordi man gør det jo til det nemme, fordi det er det, der skal til. Ja. Øh, så det handler jo om at, ja, gøre det nemt. Så der er vi nede noget nudging der. <laughs> ja, lige præcis. <laughs> ligesom. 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 Ja. Nu, hvis vi tager udgangspunkt i mig selv, og min erfaring med, at, øh gå fra en fem-dages arbejdsuge til en firedages dages arbejdsuge. Sige, altså i 17-18 stykker arbejdede jeg ja, i Action. Det var sådan set fedt nok at gå på arbejde, men, øh, men man, jeg sad hele tiden med de der... Øh, øh, man havde hele tiden den der fornemmelse af, at det rigtige arbejde, det foregik primært, når jeg kom hjem, fordi det var ret svært ligesom, at få ro og tid til at lave det arbejde, øh, når man var på arbejde. Øh, og så kom man, til man med at arbejde endnu mere øh. Det betød også, at jeg sådan personligt, der, var jeg, der, der blev arbejdet min prioritet. Altså jeg havde tit brug for at arbejde i dag, altså skabe et eller andet synligt øh, produkt, når jeg, når jeg kom hjem fra arbejde. Og det betød, at jeg, at den, den lille smule træning, som jeg ellers, øh, ellers havde øh, og, og gjorde, den blev tilsidesat. Men da vi skiftede til 4 dages arbejdsuge, og det var ikke noget, som jeg havde tænkt over i forløbet op til, så opstod det der spark af motivation, som gjorde, at sådan, gud, ja, altså, alt de der, hvad skal man sige, det er jo ikke bare undskyldninger, eller sådan, de der, nu kalder vi dem, plejer at kalde dem dårlige undskyldninger, for ikke at gøre et eller andet. Men alt det, der egentlig gjorde, at jeg ikke havde mulighed for at etablere en træningsrutine, det var lige pludselig væk. Nu er jeg sådan, gud, jeg har jo, jeg er ikke sådan en, der arbejder meget mere. Og så, så lavede jeg en aftale med en øh, personlig træner. Det var præcis den samme uge, som vi startede øh, med 4. arbejdsuge. Og, øh, og jeg har bare trænet med ham hver fredag lige siden mm. meget meget overkommelige ting at gøre men for mig har det betydet en en kæmpe forskel altså udover at, at jeg har reduceret min kropsvægt med 30 overflødige kilo så har jeg også jeg har ændret min identitet ja. i forhold til mit, mit forhold på at være en i forhold til sport og mine interesser og, og hvordan jeg ser mig selv og det har helt klart styrket mit mit selvværd ja og alle de ting at jeg både har altså det er den der øh, spiral af, af positive effekter at øh, når man får lyst til at gøre mere, at det der sådan objektivt er sundt, men så, øh, så bliver du gladere og det giver noget mere overskud, som gør at du gør endnu mere af det, kommer ud i nogle andre relation, øh, hvad hedder det, andre øh, sociale miljøer og øh, får nogle andre input, nogle diverse perspektiver og sådan nogle ting. Så alt det der, det blev sådan en positiv bevægelse. Og den er bare i gang af, at jeg fik en fridag mere om ugen. Ja. 100% ændrede mit liv. Mm. Fedt. Ja. Ja. Mega fedt. Det handler om det der med, at man ikke, nu snakkede du om en spand, der bliver tømt, så at man ikke, jeg, jeg plejer at snakke om det omvendt, en spand, der bliver fyldt. Så hvis man, hvis man tænker alt som noget, der kan fylde i min spand, så handler det jo om, at jeg ikke fylder min spand op med én ting, som måske faktisk ikke rigtig giver mig mening. Altså, men at, at jeg lige husker på, at den skal ikke fylde det hele. Det må ikke, der skal være plads til, at jeg har energi til alle de der ting, som du snakker om. Både at træne, men også at være sammen med mine sociale relationer og, og gøre andre ting. Arbejde ikke alt? Nej. Øhm, jeg oplevede i hvert fald også altså, i sport, da jeg gik. All in og kun sport, at jeg var dybt deprimeret. Altså fordi, at jeg havde kun fyldt min spand med sport. Jeg havde ikke, jeg sagde nej til sociale sammenhæng. Jeg var hele tiden ude at rejse med den sport, og jeg følte mig egentlig bare ensom. Fordi at det var det, der var i min spand. Ja. Hvor nu, hvor der er andre ting, jeg motionerer på andre måder, jeg har mere socialt i min spand. Jeg arbejder ikke fem dage om ugen. Øh, så, så er jeg bare et gladere menneske. Og I arbejder også kun fire dage. Vi arbejder også kun fire dage. <laughs> det vil også være Vi går på weekend i eftermiddag. ja, og det, altså, det ville selvfølgelig også være super mærkeligt, hvis vi valgte at, at arbejde andet end fire dage om ugen. Men, øhm, men, vi, men altså, det, ville, det var også bare selvfølgelig. Altså selvfølgelig er det designet for, for, ja. for instituttet, ikke? selvom vi kommer fra... Og selvom, altså, selvom man kunne sige, okay, nu laver vi en en ny type organisation her, skal vi gøre noget, skal vi gøre noget andet? Men selvfølgelig, det ja. er designet. Jeg tænker, øh, Bo og Katrine, jeg vil sige tak, fordi at, øh, I gad at kigge forbi podcasten her. Det var rigtig spændende at tale med jer. Og gør mig meget klogere på, hvorfor jeg også, jeg skal lige have overtalt min chef. Men, øh... <laughs> <Ja>. <laughs> okay, han, er, han er lidt tvær, men uh, let's, let's give it a go. Ram ham på en dag med overskud. <laughs> du siger bare til, hvis vi skal overtale ham. <laughs> tak for snakken. Selv tak. Selv tak.